Interesserer du dig for erhvervsejendom, så er der god grund til at følge med her. Mit navn er Jakob Lefebvre. Jeg er erhvervsmægler Estate Concept. Vi befinder os i dag på Frederiksberg, hvor vi skal præsentere en mindre erhvervsandel på Peter Bangsvej nummer 75. Synes du, det lyder interessant, så har jeg gode nyheder, for jeg vil sådan altid invitere jer med på en lille fremvisning, og det er denne vej.